Hej sammen og velkommen til Wolfenstein, den nye order. Jeg har været en kæmpe fan af Wolfenstein siden, altså det originale Wolfenstein siden dengang det kom ud med, eller whatever. Altså det jeg prøver at sige, det er, at jeg er kæmpe fan, har været kæmpe fan, er kæmpe fan af det originale Wolfenstein. Min far lærte mig at spille det, for dengang jeg var en lille bitte penis. Og det er mere eller mindre hans skyld, at jeg sidder og kan spille sådan nogle af spil i dag. Og da jeg så det her spil kom ud for lang tid siden, der tænkte jeg, det der, det må jeg eje, og jeg har bare ikke haft tid til at få det ejet endnu, før nu. Så lad os komme i gang. Jeg kan godt huske de her fra det originale. Can I play daddy? Don't hurt me, bring it on. I'm death in crashing, yeah. Og så yber. Faktisk, ikke? Så ved jeg ikke, om jeg er god nok til at spille på yber. Så jeg tror bare, jeg siger bring it on for at få en nogenlunde challenge. Smell the barbecue. I hear children. A dog. And I see someone. Oh my God. I think I see someone. These things. None of it for me. I'm moved by roaring engines. I'm among warriors. We come from the night. Holy shit, grafikken er jo... Oh shit! Jeg ved ikke, om lyden skal lidt opad. Ah, jeg ved faktisk ikke. Åh, skud. Hvad skulle jeg? Oh god, hvad kost? Hvad er det, jeg skulle? Hey. Hvad skulle jeg? Hvorhen, mand? Jeg er allerede forvirret. Jeg ved ikke. Hvad foregår der? Find tools. Objective. Oh god. Fuck, mand. Det er intens, det her. Hvor skal jeg hen? Au, jeg bliver brændt. Jeg er idiot. Find the tools. Jeg har ingen idé om, hvor der er tools, jo. Ah, her. Hehehe. Undskyld. Sorry, mates. Åh, det må da være varmt. Altså, fuck den. Au. Ja, sluk det lort. Hvad er det? Det var godt nok, jeg dykte. Cargo bay. Oh, det er et stort skib, der er på. New weapon knife. Okay. Hvad er det? Holy balls, man. Det er lidt øjeblik. Ah. Move it, you bastard, or we are going today. Right. Oh my god, horse. Return to the cockpit. Okay. Der er allerede fuldstændig sindssyg gang i den, mand. Oh god. Wolfenstein, the new order, mand. Det er OP. Det er også Bethesda, der har været med til at lave det, hvis ikke vi har lavet det. Og jeg er helt vildt stor fan af Bethesda. Oh nej. What? Oh. Nu skal jeg ned og pløkke den. OP. Bring it on, i tyske svin! Hvorhen? Kan jeg komme tilbage, mand? OP, fuck dig. Dø, din svans! Og også dig. Åh, der er meget. Åh, det er en af vores, det der. Jeg skal nok lave friendly fro. Nu der. Dø, mand! Også dig. Bam, siger det. Hvad laver det fly der? Det var da en mærkelig måde at flyve på. Der er mange, lad os bare sige sådan. Hvorfor er deres fly sådan OP, og vores de sådan old school?
Det giver ingen mening. Hov. Straight. Åh, oh, fuck. Var det meningen? Death at the gates again. All in my name. Jeg tror, det var meningen, men jeg er ikke sikker. Hov så, du kan godt. Wolfenstein, dude, for helvede, op med dig. You're still breathing, you chummy bastard. It's tough as they come, you know. Jesus Christ. Mayday! Det var meningen. Ja, det håber jeg i hvert fald, det var. Ja, okay, det var det. Der er ingen idé om, at fuck, det skal gå, så er den lukket. Altså, old school og old school, det ved jeg ikke. Der er lidt... Ah. Hvad så? Skal vi ind i flyet? Jod. Ah. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var sejt. Oh god. No! Henrik! Nej! Red ham! Red Henrik for helvede! Bearboy, what? Listen up, han hedder Henrik. Grab it as hard as you can with both hands and pull it towards you. But don't turn it, mind you. You keep it level, just pull it towards your chest. Okay, sir. I think it's working. We're leveling out. Okay. Selvfølgelig virker det. I need you to do one more thing for me. Sir! Have a man ready for the takeover. Det lyder lidt ulækkert, men... Hey! Faster than that, sir! Vaskovic, get the cockpit door open. Okay, jeg skal nok gøre alt for dig. Det er jo et hjernelam, det der. Oh fuck, oh god, oh no, oh Jesus, jeg troede lige. Oh fuck, no, oh! Nej! Nej! Jump, bitch, nigger! Oh, det var også close. Yeah. Oh fuck. Oh god, oh Jesus! Jesus, Bones! Bones! Kæft nej. Haha, jeg har blå øjne. Do or die, son. Hvordan kunne han... Same as always. Hvordan kunne de der headsets ikke ryge af ham, når det var, at han hoppede ud af en fucking... Åh, det var en medpack. Hallo? Hallo, hvad så? Rolig nu. Kick. If this mission fails, we lose Europe. It's that simple. Ja, nu kan jeg få lov til at røre ved ham. Vågn op for helvede. Thank you, sir. Ja, du er velbekomme, Sønneke. Jeg kan ikke se en shit. Hvordan kan du se en shit? Fuck, er det, der flyver i luften? Det er lort. Hvorfor skulle vi hoppe fra et fly, der styrter ned, til et fly, der styrter ned? Ja, mening. Men spillet er smukt, det kan jeg meget godt lide. Det ligner også ham fra det originale. Det er der lidt underlige, firkantede ansigt. Fuck. Sorry about that. Det var en mærkesmæssigt. Det skulle også lige være en sort, selvfølgelig. What? Not me.
Så vågner han op. Turn this thing around. Hvad er det, Hufens? Oh god, why? Please, man. Lad mig ikke kæmpe. Oh, fuck. Oh! Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god! Det må jeg nok sige. Det var lidt specielt. Ja, jeg er her. Fergus, what's your status? Blaskowitz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft, well, some kind of armored hellbeast is trying to fucking eat us. No joke. Having the same problem here. Shacked up inside dead wreckage. Is that you over there? Hey, Private Wyatt, flash your light. Blaskowitz, can you see the light? Wait, turn off the light, turn it off! Yes, sir! Hvad? De der tyskere der, de What can I do for you? We can't get to it from our position. Utterly fucking trapped in here. But if you could access a cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast. Regular small arms sure don't work for bug at all. Hey, perhaps you can swim here. Just keep your head down below the surface. You should be alright. Good plan, Fergus. Coming to you. Kan se, de kan ikke svømme, de der robothunde der. For min skyld måtte de godt bare have... Når det var, man skulle snakke med folk, lad være med alle de der cutscener, sådan, så man ligesom er lidt mere in-game. Hvad står der? Hvad sker? Nå, OP. Skrid! Svans! Ja, du må godt lige fuck af, please. Ja. Det fandt jeg ud af i starten. Oh god, sikke en stiv kameravinkel. Ja tak, det skulle du. Nu har jeg jo aldrig, fordi at jeg var så lille dengang, og har jeg aldrig nogensinde gennemført det originale Wolfensteins, og historiemæssigt har jeg heller ikke rigtig fulgt med, fordi jeg igen var så lille, og spillet er jo totalt outdated, selvom det er en syg klassiker. Men jeg elsker det alligevel, så jeg er meget glad og spændt over at se, hvad det her spil byder på. Indtil videre synes jeg faktisk, det er meget blært. Oh god, oh shit. What the fuck? Skrid, lorte. Balgun. Bare god garn. Okay. Fuck, han kan holde vejret i en evighed, ham her, mand. Det er jo lamp, sådan der. Op. Okay, nu er jeg allerede oppe i en... Det var faktisk ikke engang så svært, som jeg havde forventet. Dø, din fucking lorterobot! Også dig. Er der flere? Flere, der vil have noget pik? Nej, var det det? Meet up with the team. Okay, jeg kommer, team! Jeg er her. Rolig nu. There's a high-powered machine gun nest in those trenches over there. We cannot advance a unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out. Just run as fast as you possibly bloody can, straight up the middle. We'll lay down cover fire from here. Got it. I'll put this on. I'll radio updates from our position. Right, lads, bare hjernet ved ham der, man er umiddelbart. Jeg ved ikke, om han er en eller anden special agent. Han har sagt, jeg fik en submachine gun. Fuck, man, jeg kan slet ikke koncentrere mig. Hvad er det for noget? Hvordan? Hvad er det? Det var åbenbart det. Ja! Okay. Nazi war machine. Kan man må jeg komme ud? Lift alt. Lift alt, jeg trykker alt. Hold lift alt og S to sit down. OP. Oh god, jeg troede du var død, mand. Jeg fik et nyt på. Fuck, det er virkelig sådan noget
Jeg tror rent faktisk, det er det, sådan verden ville have været. Altså, det er det, som de prøver at få folk til at finde ud af med hensyn til. Det er sådan her, at de vil regne med, at verden ville have været, hvis Nazierne ville have vundet eller noget den stil, hvis krigen havde fortsat. Tænk så egentlig, hvis den var, at den havde fortsat en krigen, der var hjernedamp. Også blot svært. Kom frem, du. Skurk. Lorte Nazi. Oh. Dø, din agurk, mand. Fuck, man, der er ikke meget ammunition. Okay. Kom her. Honda, tak. Skal de have den herre, den frue? What? Ah, OP. Som om det kunne være badass nok i forvejen, så kan han lige dual-wield det lorte, mand. OP, det her spil, det er genialt, jo. Nej, vi skal ikke den vej, vi skal ikke den her vej. Fuck den der ting der fra Star Wars, hvad sker der? Okay. Åh, oh, kan du godt med? Og jeg fik ham faktisk. Hvor skal jeg hen? Er det den her vej? Siden af den nu. Oh god. Kampen hund. Okay. Siden den save. Skodhund. Kom med din svans. Dø, mand. Hold da balls, det her spil, det er fuldstændig sindssygt. Men var det ikke herfra, jeg kom? Hehehehe. Ah, mand. Lorte nazier. Der var et eller andet skjold her, jeg gik taget sådan der. Oh god. Hold da balls, mand. Fuck, det hele, det ryster så meget. Det føles som om det lagger, men det gør det ikke. Det er bare... Oh, men det her våben kan jo ikke... Rolig, der kom 4 skud til. Oh, OP! OP! Giv mig dit loot, din luder. Fuck dig. Ej, det er spillet uden ny handgun. Lad os se, hvad der sker nu her. Fuck det er, man. Kan I bare... Sut noget dad. Ej, det her spil, det kan jeg virkelig godt lide, man. Aha. Læg dig. Din dad, John. Hvad er med det den her vej? Jeg er ikke sikker. Au, for fanden. Og der er nu købet sådan nogle physics med til, at du ved, at man kan ødelægge kasse. Det er ret hardcore. Au. Reload for satan. Oh, det kan man også. Ej, hvor er det OP. Oh god. Er det mig, I vil have, mand? Og kom her. Så fækker jeg ikke ondt at gøre. Så skal lige have noget af sigten. Hvorfor er der så mange af de her skide tysker over det hele? Hvad sker der? Eller ja, okay, det giver vel mening. Det er en tysk base, vi er havnet på, så... Men hvorfor så mange? Var det den her ting, jeg skulle have? OP. Hvad så nu? Jeg skal ødelægge den her. Oh god, måske jeg lige skulle skrive. Ja. Skulle jeg så sige, var det ikke nok, men okay. Jo! Disable the cannons. Nej. Au.
Hen. Der var jeg i hvert fald mere eller mindre sikker. Okay, map. Så det er simpelthen en dude med en rullegun. Dø nu for helvede, jeg står og skyder på sådan der, tak. Men, oh, der er en, der skyder derfor. Fuck dig. Læg dig din narrøv. Våbnet minder faktisk lidt om Singularity. Med hensyn til designet. Det er da lidt old school, men så samtidig også fremtidig-agtigt design. Det er meget godt lide. Fuck dig. Hvor meget liv har jeg? Jeg har 60. Øj, din forpulede røv. Oh god, vent lige. Jeg har ham nu. Ja, men jeg skulle lige se, om man kunne slidekick ham i ansigt eller noget sejt. Okay, jeg skal ovenpå og have taget de der cannons. De her våben. Jeg skal garanteret bruge det på vejen tilbage eller et eller andet, fordi der kommer en eller anden stor ud af en satan. Det vil ikke undre mig. Oh my god, balls to this. Helt sikkert. Scheisse! Nein! Einen Wursten Krankenwagen! Ja, elendig til tysk, skal det lige sige, så. Så må du springe i selv i luften i røvhuller. Ej, hvor rammer jeg dårligt med det våben her. Men han er ret hardcore, ham med den amerikanske satan her. Det er hjelm. Der er vel også nogen, der mener, at han er halvt tysker eller andet ham, jeg kan sgu ikke huske det. Var det noget brød? Hvad er det brød? Okay, så jeg skal bare videre op. Det her. Hvad står der? Kanon. En vestkanon herop her noget. Au. Oh shit. Er den sprunget? Au for fanden. Oh, det kan jeg ikke engang. Nej, det skal jeg ikke. Åh, nej! Åh, dyr! Ja, det er min død. Nej, jeg tror ikke. Åh, okay, throwback. Fuck dig, kom her. Åh, lige gennem den der ting der. Okay, hvad så? Det der ser ikke helt godt ud. Jeg tror bare, jeg skyder. Au. Er det meningen, jeg skal ødelægge den? Det tror jeg faktisk ikke, det var. Lad os bare som om det ikke er. Okay, I kan læse det her, hvis I har lyst til Berlin, Juli eller andet. Future Home. Oh, det var ikke meningen. E tilbage. Jeg tror, der stod exit. Exit. Ja. Ja. Nå, vent, er det sådan noget, er det sådan noget? What? Er det sådan en puzzle, der hvor det er, at man skal... Nej, jeg ved ikke, hvad det der er. Hvorfor er det også på tysk, så kan jeg sgu da ikke... Eller... Hvad er der herinde? Fuck jer, mand. Tyske skanks. Hvad er der ikke en? Oh, hvad er det? Hvad er det, der kan ødelægge dig? Fuck dig, hvor meget liv har jeg? Oh, jeg healer mig også. Okay, eller... Sådan nogen. Fuck af med. I er ingenting, I tyske sataner! Vi har noget af det. Hvad for noget?
Au. Det er godt pisse for af. Åh, det er seriøst blodigt, mand. Det er OP. Jawohl! Oh god, reload. Wow, han fløj. Ja, nice. I believe I can fly. Okay. Okay. Damn fine work, Captain. We're halfway up the cliff wall, nearly the compound. Be near the top platform. Nice, nu skal jeg bare møde med dem igen. Clear the path. Hvor skal jeg clear pathen? Er det noget, jeg skal bruge den her til? Hvad skal jeg så skyde? Er det den her, jeg skal skyde den her ting? Eller hvad? Altså, den lyser rød, ikke? Sådan der! OP, videre med. Hvem skyder nu? En masse homotyskere. Satans nazier. Giv mig alt deres udstyr. Jump. Oh god, oh shit. Balls. Oh fuck, den har mit ben. Åh, den kunne bide. Det er bare en dum hund. Ja, den bed mig bare i benet, og... Men jeg er ligeglad. Fuldstændig ligeglad. Den bed mig bare i benet. Og jeg er stadig mit headset på. Take over, Private. What the fuck? Now, General Death's Head is nearer to us now than he's been in years. Some nasty wounds you've got there, Private. Be sure to mind that bleed. We eliminate the general, we cut the head off the crowd war machine. We don't, they're gonna have us for breakfast. You all right there, kid? Sir, my eyes are watering, and I think I'm gonna be sick. Is this normal? It's just nerves. I'm gonna teach you a trick. Inhale. Count to four. Exhale. Count to four. All there is to it. Well, having our ass tanned by some Nazi mutant fucking Frankenstein. So we're ready now, lads. Nazi mutant fucking Frankenstein. This time, we get the job done. Yeah. Now let's go. Let's move it on. Go. Nope, these gangs, man. Are you lazy, wee roaster? This is a war, not a fucking Sunday church walk. Come on. A good team. Like father and son. What? Gates, Benson, your job is simple. Climb up this wall, get inside. Locate the control room for this big fucking door and open it for us. Det er pænt badass til at spille, det må jeg altså give dem. Han har dem bare. We'll come here from down here. Now, once the door's open, we get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the top floors, we find Death's Head, and we shoot him in the head. Oh, okay. Men det vil jeg gøre i næste episode. Tusind tak fordi I så med part 1 af Wolfenstein The New Order 2014. Eller hvad fuck, jeg tror det hedder 2014 med os. Ligegyldigt. Vi ses næste gang, men jeg finder på, som ikke er i hvert fald penis. Fucked up, jo. Var det en stor stik? Var det med? Kunne man da måske havde snit? Holy mother of God. Jeg er stadig for det, jeg trykker på. Er det en skole der? Hej alle sammen.
Det mener vi ellers ikke. Velkommen til Kerne. Eller et... Og Johante. Hundedag nummer to. Sweatshirt. Bedste intro i verden.